You know, the kite surfers have a board, so you can have a little bit bigger than just sitting. And there's also a beer then. Har vi nogen på vel? Ja, det har vi. Har du mod på selv over? Det tror jeg også. Så tager jeg en hel mere med. Jeg skal nok holde øje med dig. Hvis du ryger ind, så ryger du højt. Ja, jeg tager I bare en tur mere med. Og du måske har til at der er en, der er klar. Jamen, vi er klar. Nå. Så prøv bare at sende dem ud. Jamen, hej. Jeg hedder René Jensen. Jeg er instruktør i Snaptun Havværkklub. Vi har åbent hus her i dag, så vi har legnet alle vores kajakker op og har nye kommende medlemmer på vandet i dag. De kajakker, vi har her i klubben, det er havkajak-modellen, modsat turkajakken. Det er en turkajak-klub, vi har her. Klubbens formål er sådan meget på fællesskabs- og det sociale niveau. Så det, vi arbejder på, det er, at vi har en stille og rolig tilgang og en åben kultur, hvor vi tager hygge og ro ture, hvor vi har indbygget madpakkepauser, og det sociale er i højsædet. Og så indimellem, så kombinerer vi det også med lidt nørderi, med lidt teknik og med redningsøvelser i kajakken, og hvor vi leger med kajakken og bliver lidt fortrolige med, hvordan den reagerer, når vi gør forskellige ting. Så der er sådan lidt af det hele. Det meget overordnet, det er, at vi har sikkerhed i højsædet i vores klub. Så inden man skal ud og ro, så skal man gennemgå et frigivelseskursus på en weekend, hvor vi underviser i det meste igennem havkajakken. Det er både selve kajakken, hvordan den er opbygget og hvad type det er. Det er pagajen, hvad man har at vælge med, hvordan man bruger den. Det er strømforhold og vind og vejr og sådan noget. Og så er det også nogle redningsøvelser. Så hvis man skulle kende sig derude, så har man mulighed for enten at redde sig selv eller blive reddet sammen med en makker. Så vi har en høj sikkerhed, når vi er ude og ro på vandet. Det er det, der ligger os allerøverst på sinde i klubben, at der er sikkerhed på. Og når man så har været igennem det her frigivelseskursus, så skal man ud og ro med klubmedlemmer, som er instruktører eller frigivet, i 50 km. Fordi så får man nogle kilometer i armene og bliver lidt fortrolig med, hvordan tingene de virker. Og når de 50 km er gået, så viser man lige de her redningsøvelser igen, og så er man sådan set frigivet. Så kan man selv tage klubkajakker ud og ro med dem, som det passer en. Men typisk, så kommer man og roer på de her klubaftener, vi har. Og det er typisk om torsdagen, det er vores faste klubaften, hvor man mødes her ved vandet om 6, klar til at gå i vandet. Og så roer vi en tur rundt, forskellige retninger, sådan lidt afhængig af vejr og vind. Altid indbygget en spise kaffepause, hvor vi sidder og hygger os og fluder og har det sociale i højsædet. Og roer så hjem igen, når vi har fået den her kaffepause her. Og så hjælper man hinanden hele vejen rundt, både sådan med at gøre klar, bære kajakker ned og bære op igen og få ryddet op. Og så slutter vi aftenen af med at sidde på terrassen og lige at slutte af efter turen. Så det er den måde, det typisk går på her i klubben. Er du klar til en? Det er en pagaj til dig. Ja, så må vi af fra inden der kommer i land. Nå, okay.
Og den skal faktisk ikke ret langt ud, før at der er styr på det. Så stiller jeg mig heromme bag ved, holder styr på den. Ja, du. Nu har jeg set, at det var nemmere at tage bilen herover og så sætte numsen hernede. Fordi så er der styr på det hernede. Så du har instruktøren derude til venstre, ikke også? Ja. Han er derovre. Yes. Så er den der. Det er super. Jeg hedder ikke. Hej. Vi går lige på det her. Ja. Det er fint, det du gør. Jamen, jeg hedder Gert Christensen, og jeg er medlem af Snaptun Kajakklub. Og ud og ro en masse skønne ture i vores farvande, så har vi jo fundet ud af, at der er rigtig mange mennesker, der sviner i vores hav, både i havet og på stranden. Så derfor så har vi arrangeret os med havmiljøvogterne, og det vil sige, at det er faktisk en organisation, alle kan melde sig ind i. Man går ind på havmiljø på hjemmesiden, og så kan man faktisk melde sig til. Men i år har vi så fået lidt undervisningsmateriale herude til at forskellige ting, labels, og vi har også plastikposer i forskellige størrelser. Og der er det gode ved de her genbrugsplastikposer, at det kan man aflevere på kommunens genbrugsplads, når man er ude at samle op. Og det kunne være en opfordring ikke kun til vores medlemmer, men generelt alle, der har lyst til at færdes i vores område i rene omgivelser, så har vi jo valgt, at der er nogen, der skal gøre rent efter nogle andre, desværre. Men vi får faktisk samlet en del skrald sammen på vores strande.